Isaac. Okay. Publishing rights at J.K. Rowling. Pressa, Nikki. Ha. Good. Hej sammen, og velkommen til endnu en video af Harry Potter og Flammens Pokal. Jeg mener, hvis det er det, den hedder på dansk. Jeg har ingen anelse, jeg har aldrig nogensinde set på dansk, men jeg ærligt talt indrømme. Og jeg har også indstillet spillet på engelsk. Jeg ved ikke hvorfor, fordi det er en dansk video. Men altså, hvis der nu skulle komme nogle engelske seere, så kan I det mindste se, hvad der sker i spillet. Jeg tror nok, at på det her tidspunkt, så tror jeg godt, alle faktisk kender Harry Potter. Jeg trykkede ikke på noget, skal jeg lige hilse at sige. Hvad skete der? Hvad har jeg nu gjort? Jeg ved faktisk ikke, om videoen bliver så god igen, for lige nu så er kvaliteten fantastisk, men problemet med mit spil er lige nu. Lige tryk new game, eller så gider mit spil mig ikke. Eller nej, vent. Options. Yes, please. Subtitles. New game. Mit spil, det er meget, meget småt. Altså, jeg kan se hele skærmen, men selve videoen, den er virkelig kun ikke så stor. Den er lige så stor som papiret, det her på den første. Jeg kan ikke se den nu, så jeg vil sige, at den ikke er her. Men ja, det kommer til at blive sjovt. Der er baggrundslyd, de træls, men det kan jeg gøre noget ved, som altid. Så ja, det er hyggeligt. Det er sådan, min mikrofon er, men den er en skat, så jeg vil helst ikke sige noget imod den. Jeg elsker dig. ja. Men vi kommer til at se, hvordan det kommer til at gå. Jeg må vælge! Jeg kan godt se, at kvaliteten for spillet, den er ikke lige så optimal. Det er godt for Harry. He is the boss. The villagers of Little Hangleton still called it the Riddle House. Half a century ago, a servant had found all three riddles dead. Jeg har faktisk aldrig nogensinde forstået den her scene. Without the boy, my lord. No. Harry Potter is as good as mine. It is decided. It's decided. Harry Potter and his friends Ron Weasley and Hermione Granger traveled by portkey to the Quidditch World Cup final, where they saw Ireland defeat Bulgaria. Yes. Later that night, a gang of Death Eaters, followers of Lord Voldemort, rampaged across the campsite. I just saw you. Arthur Weasley sent Harry, Ron, and Hermione back to the portkey. Jeg skal seriøst være vant til, at hun hedder Hermione. Jeg er ikke vant til det. Ikke. Okay. So this is the game. Holy Minecraft. Sure. How do I move? Oh my goodness, jeg skal bruge piletasterne. No, så skal jeg stille mine ting om. Skal det være sådan her. Nu ved jeg ikke om jeg bare har mastet det hele op nu. Men holy Minecraft, prøv lige se hvor godt jeg ser ud. Musen, den kan overhovedet ikke bruges til noget, okay. Hvordan tryller jeg? Hvordan har jeg det sjovt? Det må jeg ikke, eller hvad? Ja, det mindste kan jeg finde ud af, hvordan man går. Okay, who are you? Hvordan bruger jeg ting? Undskyld mig, bønder. Altså, det er altså virkelig ikke... Hallo? Åh, hvor er den cute egentlig! Hvor den cute den er! Wow! Jeg ved ikke om lyden er i spillet, det er for højt, det skal jeg også lige hilse at sige. Jeg tror ikke de er det, fordi at OBS er en skat. Nå, det skulle faktisk sige, det var faktisk meningen, at jeg skulle filme det her med jeg skal bare lige se. Jamen, kan jeg seriøst ikke ændre det? I 3'eren, der kunne man godt, men i 2'eren, man kan, eller i 4'eren hedder det, man kan bare ikke ændre lyden. Sådan... Lyden, stærk, størrelse, større... Prøv nu lige at angribe sine venner. han er a good boy. Yes, things. Jeg kan seriøst ikke... Ja, Ron. Jeg kan seriøst ikke finde ud af at ramme. Man kunne bruge Akio på en eller anden måde.
Lyden i spillet, den er bare på volume 100 lige nu i mine ører. Jeg kan overhovedet ikke høre noget. Nej, Ronnie, han er ved at die. Det må han ikke. Hvad så, my boy? Du skal dead. Gå væk. Wow! Jeg tror faktisk... Nå, de hedder bots. Det vidste jeg faktisk ikke, de gjorde. Okay, jamen jeg har lært noget nyt. Ron, han er stadigvæk ved at die. Okay, så Seth, det er Akio, og så den der, det er den der anden en, jeg ikke... Hej, Dad. Det gør vi. Hold bottom to lift rock together. Det gør vi. Jeg styrer forresten ikke, han går af sig selv. Vi mover den out of the way. Ej, det er jeg ked af, Ron. Nå, i det mindste kan jeg få hans bønner. Ej, det er jeg ked af. Ja, Dad, be careful. Akio, han råber det bare. Jeg har the... Åh, hejsa. Du ser smuk ud. Må jeg prøve noget? Oh my goodness. Juhu! Hvor har jeg bare savnet det her spil. Men hvad står der? Hvad står der lige der? Der står... Jeg kan ikke læse det. Ja, der står der overhovedet noget, jeg ved ikke engang. Hvad så små dudesen? Orbis, okay. Det er åbenbart en trylle forsøg. Hvor går de nu hen? Ikke slå den der i hovedet på mig. Hallo, Hermione. Hallo, du skal ikke... Hold op, hun var god til at trylle lige der. Hallo, okay. Beans! Jeg elsker det her spil. Oh, there is a frog running. Why are you running? Oh, jeg skal have ting. What? Har jeg allerede fået 3 frøer? Hvornår skete det? All players press bottom together for Mac. Jamen, kan man godt spille det her spil i flere spillere? Det må man jo kunne. Altså, jeg er altid Harry, så det... Må det simpelthen løbe. Okay, men lige en ting, før vi fortsætter. Jeg ved ikke, hvor høj lyden i spillet de er lige nu. Jeg mener, jeg har indstillet dem fint nok, fordi det var faktisk meningen, at jeg skulle filme med Fraps. Men Fraps har det der problem med, at man ikke kan indstille lyden. Og lyden i spillet, de var virkelig, virkelig, virkelig høje. Det kunne man ikke holde ud og høre på. Og jo, man kunne, men altså, I ved, hvad jeg mener. Så ja, jeg filmer med OBS lige nu, så jeg håber, kvaliteten for videoen den er god. Det er derfor, jeg har det der problem med, at videoen den er meget, meget lille. Så det er noget, jeg skal have editet i Sony Vegas, fordi at... Eller Vegas Pro, mener jeg, hvis det hedder nu. Vegas Pro 15, eller hvordan de har kaldt det nu. Hvordan var Akio? Akio! He is... Follow that bee? Ja da! Råb bare af den! Så skal jeg nok. We keep going! Don't you worry! Må jeg få den der frø der? Der går det overhovedet ikke langt ned. Hvornår skal det her i filmen? Eller er det bogen? Åh ja, jeg har den der ting slået til. Oh! Hvorfor råber hun? Det var mig, der gik ind i den. Porter. Oh, Carpe Retractum, det er en af mine favorites. Hallo, Harry, han har altså været stærkere i film. Sagde han seriøst lige uff? Men var det, der sagde uff? Ja, you two. Hold op, mand, der kommer træer væltende ned, kan I mærke det? Eller hvad var det, der sagde uff? Der er the boy of boys lige der. Nå. Ja, lige præcis. Move back left right to pull faster. Ej, jeg prøver, men altså, det kan ikke bevæge sig. Kan vi ikke bare komme igennem alligevel? Jo. No problemer. Akio! Hallo, burde de... Åh, hej. De er smukke. Vi er ready. Lige præcis. Jeg har aldrig nogensinde spillet det her spil på engelsk, faktisk. Brilliant. Let's go. Okay, så det er faktisk ikke dansk. Jeg troede altid, den der, det var fordi, det var dansk. Okay. Okay, mine venner, de er ved at dø. Det er ikke det.
Kan jeg ikke smide den her rock i hovedet på? Hvor er den ned? Smutter han bare. Det er faktisk ikke meningen, det her kapitel, det skal være så... Oh! Nej, du skal ikke bide mig, synes jeg faktisk heller ikke lige. Jeg spammer bare X. Åh, oh, ja! Forvandlet til et bat! Nej, mine bønner, de røg ned! Hvor er Harry hen? Hvor er jeg blevet af? Okay, Deus! Jeg kan godt høre, jeg kan godt huske, at de kaldte det på dansk. Okay, Deus. Hvad sker der for the boss her? Nej, mine bønner! Min! Nej, de røg ned i vandet! Hjælp! Så fast. Der skal altid være en, som bare skal råbe det. Bye, have a great time. Jeg skulle også til at sige, det var godt set. Let's go! I normalt så plejer det at være Harry, der bliver ramt. Hold op, han var smart lige der. Må jeg godt lige være med? Hvor så? Nej, vent, det er ikke i 4'erne, Ron han er virkelig led imod Harry. Så. Jeg ville alligevel gerne lige have haft de der bønner. Men... Nå, han vil gerne have dem ned. Okay, det kan vi da godt gøre. Ron, han er altså... det gjorde du, eller hvad? Ja, okay, så ramte jeg mig selv. Det er jo også fint. Mening med den her. Lever den her? Okay. Oh, nej! Uh-huh. Lad mig tage mig den der, for det er et I2. I kan ikke finde ud af det. Hold op, han har taget et grin på engelsk. På dansk der er det endnu sjovere. Vi combiner vores strength. Jo, vi kan. Hermione, putty! Help! 2 sekunder. Ron. Hvorfor faldt hun? Jeg håber, det var Lucius, det der. Selvfølgelig! What is that? It's the dark mark, Harry. It's his mark. Voldemort, get to the port key. Han ser sej ud. Arthur, han ser sej ud. The port key, go. Der er noget med de der svampe, kan jeg huske. Jeg kan bare ikke huske hvad. Arkeo. Eller noget af den stil. New level! Beginner! Jeg er så god! Jeg synes, vi kan tage en mere. Jeg tror seriøst, at spillet var ved at crash, men det var det ikke alligevel. Hold op, man, jeg er god. Jeg har indsamlet 3 point. Yay! Og Cedric, han er med! Han dør så også i den her episode, men altså, det er jo trist. Continue? Han bevæger sig bare fremad, uden at bevæge sig. Hold op for det. Det er super. Ej, ikke lade sjovt med det. Jeg elskede det her spil, da det var nyt. Og jeg kunne virkelig ikke... Jeg kunne ikke lade være med at spille det. Det er nyt. Nej, det er det. Det er det ikke. Ikke fordi det kan ikke rigtig blive nyt. Okay, så jeg kan lige vise dig, hvordan jeg altid plejer at sidde fast henne. Jeg har aldrig nogensinde kommet forbi det her sted. Jeg har aldrig nogensinde set den der side. Og jeg har heller aldrig kæmpet imod Voldemort. Det udtalte jeg jo flot. Men altså, I ved, hvem jeg mener. Det er seriøst et mål. Hvis det er, at I ved, hvordan man kan kæmpe... Eller hvordan man kommer forbi den der lake. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg kan ikke finde ud af det. Så, I må meget gerne help me. Help me, and I'll help you. Okay, vi må vælge, hvem vi vil være. Hvad vil Harry? Jeg skal gerne være med Hermione på et tidspunkt. Man kan også godt være Ron. Jeg tror altså godt, man kan være flere spillere på en eller anden måde. Fordi hvorfor ellers vil man kunne gøre det her? Jeg vil virkelig gerne være Harry. He is the boss. Jeg har aldrig forstået det der. Men altså, det skal nok være rigtigt. Jeg kan godt huske, at det her level skulle man faktisk spille flere gange.
Af en eller anden grund, jeg ved, jeg kan ikke huske hvorfor, men jeg kan godt huske, der var et eller andet der. Gør det? Det gjorde de jo. Wondering why I brought you here, are you? This is where you learn how to defend yourselves. Yes. Get to it. And remember, constant vigilance. Yes, sir. How are we going to get over there? Right, now you need to jinx it. Og ja, det der, hvor hans stemme, den ekoer bare igennem det hele. Okay, jeg gik fremad, og han går tilbage. Det er også smart. Okay, tusind tak, Harry. Han er god. Han er the good boy. Vent, jeg trykker på den forkerte knap. Altså, hvis man tænker på, at han faktisk ikke er den rigtige... Ja, tak. Kan man ikke også oplade på en eller anden måde? Ja, skud på ham, det er også fint. Okay, der er ikke flere ting i den her ting. Der er ikke flere bønder i den ting. Og flere! Very good. You is a very good. Jeg kan ikke se noget. Gik jeg seriøst lige tilbage? Det var ikke meningen. Hvor er jeg hen? Nå, jeg er Harry. Jeg bliver ved med at kigge på Ron. Jeg ved ikke hvorfor. Die. Die, du skal ikke. Jeg kan ikke se den. Nu kan jeg. Hold op, det tog lang tid for dem at dræbe den. It needs a charm indeed. Det er fordi de der to, de ikke kan finde noget at gøre noget. Altså Hermione, hun plejer at... Hermione, hun plejer at være den, som... is awesome with spells. Have I been pre... Ja, selvfølgelig. Die. Oh my goodness, hvor mange er der? Lift. Åh, jeg skal... Åh, whoopsie. Er det meningen? Prøv lige at se ham, der den... You spin. Åh, ew. Skal du være led? Jeg var god til at bow spam. For godt nok ikke det, jeg vil gøre. Jeg vil gerne... Dig der! Kunne jeg ikke ramme. Au, lad nu være! Hello, my dudesen! Ham her, ikke? Jeg kan nemlig godt huske den scene, de går ikke væk, før man dræber dem. Nej, du skal ikke løbe efter, du skal ikke være træls. Excuse me? Hallo! Hvorfor bliver jeg ved med at trykke på S? Okay, ikke dræb den. Ikke dræb. Ikke. Hvordan? Okay, det kunne jeg ikke finde ham. Okay, du kan die. Jeg fik en. What? Han kom tilbage! What is... Der står, at vi skal løfte dem, men er det ikke meningen, at vi skal løfte de der sten der? Du fik mig lige til at ramme af en sten. Oh my god, hvad var det, der reddede mig? Var det Hermione i det der? Oh my god, not. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved faktisk overhovedet ikke, hvad vi gør. Kan vi bare komme forbi her? Fordi de der, de bliver ved med at spawn 24/7. Jesus Christ. Oh my god, prøv lige at se Hermione. Ron, han har overhovedet ikke gjort noget. Try summoning it with the Axio charm. Hed den seriøst Axio? Nu må du ædne mig. Not bad. Siger Harry... You can summon rewards that are out of reach by casting Axio. Siger Harry ikke Akio? Prøv lige Harry, prøv lige at sige noget. Nothing like wizard sweets to boost energy. Ja, lige præcis. Og wow! Hele tiden snakkede han. Og nu hvor jeg faktisk gerne vil have, at han snakker, så gør han det ikke. Det er faktisk bedre, hvis det var... Hermione, kan hun ikke... Hermione, undskyld. Kan hun ikke tage den der? Okay, Ron. Okay. Awesome! Hvor jeg elsker Rons ansigtsudtryk. Okay, vi behøver ikke læse alt det der. Vi ved godt, vi var gode. Only one champion.
nu bliver the three champions, eller? Must survive three very dangerous times. Very dangerous. Your three champions are... Victor Crump, Fleur Delacour, and Pastor... Cedric Diggory. Harry Potter. Guess who's sticking around till they... Åh, jeg tager i øjnene. Jeg mener vist, at man skal... Ja, yeah, lesson 2, jeg skulle lige til at sige, jeg mener faktisk, at man skal gå igennem to gange. Okay, for hele den her udfordring, synes jeg, at vi skal være... Vi kan også bare gøre sådan der, egentlig. Selvfølgelig lander den på run. Eller ikke gider i run. Jeg har ikke lyst til at være run. Endnu. Der er en anden udfordring, jeg hellere vil være ham. Jeg kunne lige, hvordan de to, de kiggede på hinanden. Okay. Nej, jeg vil faktisk gerne være Hermione. Hun er sej. Hun er cool. Potter, if you're to survive the Triwizard Tournament, I suggest you start collecting Triwizard Shields. And remember, constant vigilance. Yes, præcis. Og så ville det egentlig være smart, hvis det var, at jeg var Harry. Men det orkede jeg ikke åbenbart alligevel. Jeg kan godt lide at være Hermione. Hun er sej. Hun kan godt nok ikke finde ud af at gå, men altså, det er fint. Det er der ingen af dem, der kan finde ud af. Hvordan var det, at jeg brugte Akio? Hun siger Akio, gør hun ikke? Hun siger ikke, hvad kan jeg? Nej, slap nu af. Jeg har hele dagen. Chill. Du er ikke engang en rigtig. Du skal ikke fortælle mig, hvad jeg skal gøre. Hende skal lyde nu, når de går. Now, to put the fires out, you'll need to use Aqua Erupto. Erupto? Jeg tror det hed Erupto, men det gjorde det så ikke alligevel. Oh. Så det her er faktisk fra træerne af. Den er spell. De har bare forandret den virkelig meget. Det kan jeg godt huske fra sidste gang, fra... Prøv at se det! Deres stråle går aldrig ud. Men når jeg går ind i ilden, så gør det ondt. Let there be fire, boys! You need to work together to put out the bigger fires. Okay. Give me a hand. Yes. Hvorfor? Jeg stråle er alligevel større. Hvorfor skal jeg hjælpe? Og Harry, han gør bare ikke noget. Vi laver bare alt arbejdet for ham. Prøv Harry, prøv lige hjælp mig. Hvorfor bliver min stråle så lille? It makes no sense. Very good. Hovsa. Harry, han hjælper ikke med noget. Prøv at se, min stråle bliver bare mindre og mindre. Move left, right to straight your water stream. Perfect. Gør jeg noget? Oh wow, Harry, han kan hjælpe. Aqua Erupto. Lad mig lige samle dem ind. Takker. Det er vigtigt, at de alle sammen får nogle point. Du skal ikke være den her. Au! Oh! Nej, fordi hun bliver ved med at gå ind i ilden. Get out of the fire! Jamen, jeg kan godt lide fire. Oh my goodness. Det var altså ikke... Tell me a lie. Det kunne jeg altså godt have glædet mig til. Hvad med hun? Hun ser da sej ud. Hun ligner Luna. Lidt. Gør hun ikke? Åh, oh, jeg skal virkelig have spillet... NEJ! Jeg mistede min burner! Åh, oh, de er også fra træeren! Harrys udfordring... Au! Jeg dør lige om lidt. De har bare virkelig fået en god upgrade her i... De har virkelig fået en god upgrade her i... hvad hedder det? I 4'eren. Lapiforce? Jeg skulle lige til at sige, Lapiforce er den udfordring... Åh, okay. Lapiforce er den charm, som man skal bruge for at forvandle ting til en kanin. Må jeg få... Stjæl Harry lige mine bønner? Jeg har 32 liv! Folkens! Hvor skal du hen?
Hvorfor har jeg virkelig déjà vu lige nu? Jeg har ikke spillet det her spil, jeg kan ikke huske hvor lang tid, men det er virkelig déjà vu lige nu. Er du gammel? Det er godt dig. Nå, hvor er den sød! Det er jeg ked af. Det var... kom her. Ja, det er trist. Hvor blev den der ting af? Har jeg samlet den ind? Nej. Det var en spooky lyd, det der. Hun siger Akio, okay. Let's go! Wow! Let's go! Vi kan gøre det! Vi kan do... Sker der noget? Det er altså spillet det der, det er lyn. Det er ikke fordi... Men den får mig altså virkelig hver gang den er. Bare løb! Jeg vil gerne lige se om de andre to kan få noget at komme forbi. Det var godt set! Kan de to... Okay, en af dem kunne godt finde ud af at komme forbi. Jeg ved ikke, hvem det var. Of course! Men det var faktisk Harry, der skulle remember det. Hello boys! I hjælper overhovedet ikke! Hello, næste gang er jeg altså Harry igen. Yeah, come on, you two. You guys is being slow. There's more of those things. Nyam. I'm sure you recall salamander fires, Weasley. You need to put them out or they'll spawn new salamanders. Det er altså Harry, der burde remember det. Altså, kan jeg ikke ændre midt i spillet? Det kunne altså være sjovt, hvis jeg kunne ændre min figur midt i spillet. Ouch. Må I boys godt lige flytte jer? Sådan her. Jeg vil helst ikke dø. Det gjorde ouch. Det var ikke den, jeg ville slukke. Det var den, der jeg gerne ville slukke. Men så i det, min stråle blev ikke mindre. Hallo boy! Den der boy der, han er altså træls. Jeg dør der. Jeg dør lige om lidt. Fire! Okay. Det var godt nok lidt for sent sagt. Men jeg er alive. You cannot kill me. Jamen Harry, så kan du hjælpe mig herover. Det kunne han ikke åbenbart. Det var godt nok ikke den, jeg ville have fat i. Det var da den der. Prøv lige at se min stråle i forhold til de andre to. Hvad skal der happen? Tak, Ronald. Jeg mover left og right. Oh wow, det virker faktisk. Kom her, Froggy. Det faktisk kan være bedre, hvis Ron han fik den der. Every time I turn around, there's a salamander just waiting to get me. I think you'll find there's more than one this time, Ron. Det tror jeg, der sådan noget sagt. Ouch! Hurry up, you three. You haven't got all day. Jo, jeg har så. Du skal ikke sige til mig, hvad jeg skal gøre. Jeg skal lige prøve noget. Okay, det hjælper. Er det, det virker? Men det der fire, det skal gå on. Løb! Den skal jeg væk. Yes, tak. Bye, have a great time. Du skal ikke smide den her sten i hovedet på mig, det har jeg godt nok lige gjort selv. Nu kan den der godt lide dig. Ja. Excuse me, sir. Jeg er better than that. Det er bare mange år siden. Det er bare mange år siden jeg sidst har spillet. Slap nu af, menneske. Jeg er jo i gang med at lære, hvordan man spiller det her spil. Sådan! Now, the
Det kunne ikke have gjort pænere det der. Give me that shield. Jeg kunne lide, der var undertekster for alle, hvad alle tre sagde. Okay. Men ja, så nu starter det nye kapitel, eller det tredje kapitel. Mener jeg. Se, det er completed. Det er det så ikke alligevel åbenbart. Det er stadigvæk... Der. Okay, men så vil jeg sige, at det var det for den her gang. Vi fortsætter næste gang, og så håber jeg, at den gemmer det her nu. Hvis det ikke gør det, så har jeg et problem. Jeg håber virkelig, at jeg nytter den første episode. Der er stadigvæk en del at komme. Fordi at man skal ikke kun spille det her spil igennem én gang, kan jeg huske. Især den her. Den her kan jeg godt huske, at man skal spille igennem flere gange for at få de skjolde, man skal bruge. Sammen med dragen, kan jeg huske. Forbidden Forest, den skal man vist også spille igennem 3-4 gange. Og den her, ja. Jeg er lidt forvirret over, at den her, den er låst. Jeg mindes om, at man skulle spille den igen. Moody's Challenge. Den er også sjov på et tidspunkt. Den kommer også til at blive sjov. Men ja, jeg håber virkelig, at jeg nytter den episode. Og ja, vi ses i den næste episode. Håber jeg. Jeg håber, ja, vi ses. For det. Jeg synes, det er sjovt. Jeg har virkelig glædet mig til at spille det her spil. Jeg sidder på PX Gaming. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses næste gang. Hej hej.